Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Det er utrolig vigtigt at vedligeholde sit tøj. Vi skal skåne alt omkring os, så derfor at få en sweater til at leve i længere tid, eller få et par bukser til at leve i længere tid, ved at få det til at se pænt ud, det er ret vigtigt. Og et af de hjælperedskaber, man kan bruge, det er denne her genopladelige elektriske fnugfjerner. Det er jo en barbermaskine, og det her er jo en af dem, der går ind og klipper lugen af, hvis man har det her peeling på sine striktrøjer. Det, jeg synes, der er smart ved den her, det er, at den har tre niveauer i, hvor grov den kan være, eller hvor fin den kan være, når den klipper. Så den har simpelthen her en low, medium og high, oversat til dansk, lav, mellem og høj. Og der, man lige skal forstå det, det er, når man sætter den på lav, jamen så er det faktisk der, den klipper mest, fordi så er afstanden ned til kniven ikke ret stor. Mellem og høj, det vil sige, at så ved høj er den længere væk fra kniven, og så tager den knap så meget. Lige nu sidder den her i laderen, så der er ingen batterier i, men når jeg skal bruge den, så kan jeg tage den ud af laderen, så jeg har den i fri hånd her, når jeg skal bruge den. Og det vil sige så her på den her kraftige uldtrøje, hvor jeg har nogle ret store peelings nullermænd her under armene. Det kommer i nogle uldting, der får vi den der friktionspeeling. Jamen, så har jeg nu sat den her på lav, og det vil sige, at den er tæt på kniven. Og så kan jeg simpelthen gå ind, og så fjerner den stille og roligt de her nullermænd her på en skånsom måde. Så jeg får de her store nullermænd lige så forsigtigt klippet ned. Hvis jeg selv begynder at trække i sådan en nullermænd, så trækker jeg egentlig mere. I kan se, hvordan jeg trækker lange tråde ud af ulden, og så har jeg egentlig bare skabt grobund for, at der kommer en ny peeling her. Så på den her måde får jeg altså klippet dem af fint og enkelt, så det bliver fint og glat igen. Det kunne også være på de her mine yndlingsbukser. De ser jo rigtig pæn og fin ud her i stoffet, men altså herinde ved skridtet, der er der jo også en friktion, især med min lårstørrelse. Så der kommer, jeg ved ikke, om I kan fornemme det her på skærmen, men der kommer den her peeling her, hvor man har lårene gnidende op ad hinanden. Og der kan jeg simpelthen også bruge, det behøver altså ikke at være på strik. Her sætter jeg den så over på høj, det vil sige, så nu er der langt ned til kniven, så jeg ikke kommer til at skære stoffet i stykker. Og så kan jeg komme ind og få fjernet nullermændene her, så jeg får et glat stykke stof igen. Og på den måde forlænger levetiden, så mit tøj stadigvæk ser pænt ud. Her kan I se, hvordan den har været på arbejde. Så her samler fnulleret sig, og den er nem lige at tage glasset af, og så få tømt nullert ud. Og så er den klar til en ny tur. Og så kan jeg jo så lade op til næste projekt, så når jeg skal bruge den, at jeg kan bruge den uden at have den i stikkontakt. Og jeg skal heller ikke hele tiden tænke på, om den har batterier. Så et super godt produkt i denne her genopladelige fnugfjerner, så du kan vedligeholde dit tøj og se fint ud uden nuller personer.